Hej, hvor er Gert? Hej Lars. Hej Gert. Nå Lars, nu sidder de to sådan lige her foran et kamera. Hej. Hvordan har du det med det? Jamen det synes jeg er fint. Ja. Der skal jo kommunikeres noget jo. Ja. Og du har ikke sådan problemer med at sidde her foran en kamera? Jeg elsker det. Jeg elsker det. Ja. Det er jo ikke alle, der gør det. Nej, det er rigtigt. Men det er jo det gælder om. Det gælder jo faktisk om at kunne sætte sig foran nogle mennesker og kunne sige noget og bringe noget kommunikation ud, som flytter nogle ting. Lige nøjagtigt. Hvad er god kommunikation? Jamen det er at flytte nogle ting, som folk forstår, hvad jeg sige. Ja. Kommunikere noget ud, som er entydigt og som kan gøre, at folk måske kan skabe noget debat, eller altså, det er jo svært, det kommer an på emnet jo. Ja, lige nøjagtigt. Jeg oplever rigtig meget, at mine kursister, når jeg har dem i kommunikation i praksis, at de starter ud med sådan en vis usikkerhed. Der er rigtig mange, der synes, det er svært det her med at stille sig op foran en flok mennesker og sige noget. Ja, det gør mine kursister også. De kan heller ikke rigtig lide det der med at stille sig op og være foran. Men når de går ud, så siger de, hej, må jeg ikke lige, jeg vil gerne være foran kameraet. Finder faktisk ud af, at der er nogle kompetencer der, de kan bruge til noget. Ja. Så. Og det er jo ikke kun, når vi snakker om kommunikation og undervisning i kommunikation, så handler det ikke kun om det her med at stille sig op foran et kamera eller foran en masse mennesker. Det handler også om, hvordan skriver jeg, sådan så jeg er sikker på, at mit budskab det når igennem. Ja. Hvordan kan jeg måske prøve at undgå konflikter, eller løse konflikter, når jeg møder dem? Det kan jo både være derhjemme eller på sine arbejdspladser. Ja, man kan sige, og man bliver nødt til også at snakke om hjemmeliv, når man snakker kommunikation, fordi det betyder meget, hvordan ens kommunikation er i hjemmet også, hvordan man så er, når man kommer på arbejde. Selvom det primære for at være her, det er jo arbejdsliv. Det er, og vi forsøger rigtig meget at tage udgangspunkt i vores kursisters egen hverdag og de problemstillinger, som de sidder med i deres arbejde. Ja. Kommunikation i praksis hedder det jo. Lige nøjagtigt. Ja. Og det udbyder vi både om dagen og om aftenen. Ja, det er rigtigt. Og med stor succes, hvad vil jeg sige. Ja. Det er et sted, hvor folk godt kan lide at være. Og man kan også se, at de kommer videre i forhold til, når de har haft været. Ja. Så der kommer mange tilbagemeldinger om, at det er godt fag. Det kan jo være helt med i også at skrive en jobansøgning, hvis man er uden arbejde. Ikke? Jo. At det kan man blive bedre til også. Det kan det. Men også at finde ud af, hvordan skal min virksomhed kommunikere. Ja. Det er jo rigtig vigtigt i dag, hvor det gælder om at være synlig, og der er rigtig mange nye medier, som der skal holde styr på. Så, ja. Men hvis man har lyst til at vide mere, så klik ind på www.eal.dk. I kan også ringe til mig. På 2912? Ja, 1675. Eller ring til mig på 2912 76 75. Lige nøjagtigt. Hej. Hej.